lige. Hej. Hej. Nå, forstyrrer jeg? Jeg er i Aalborg, ja. Hvordan går det? Jamen, det kunne faktisk ikke gå ret meget bedre. Hvad sker der? Vi har sgu vundet 50.000, du. Nej. Jo, vi skal lave en film mere. Det blev kortfilmen Anhold mig, instrueret af Michael Torp, der vandt juryens første pris ved Filmkraft 2013. Det er Jonna. Ja, hallo, mor, det er Mark. Nå, det er dig. Hej. Hej, har du tid? Nej, det er dårligt nok, men kan du ikke gøre det lidt kort? Nå. Jamen, det er jo ikke rigtig sådan lige til lige at begribe sådan lige jo. Så der går nok lige lidt inden jeg sådan lige, den lige falder helt til, og jeg sådan lige finder ud af, hvad de så skal, hvad for en film vi skal lave. Det er et røveri! Åbn kassen! Det kan jeg ikke rigtigt. Jeg kan ikke åbne kassen manuelt, så du bliver nok nødt til at købe noget. Præmien er 50.000 danske kroner, som skal bruges på en ny kortfilm. Jamen, det er jo helt vildt. Altså, der er jo ikke nogen af de film, jeg har lavet før, som har kostet 50.000, så jeg skal også sådan, ligesom lige finde ud af, hvordan de så skal administreres, de penge og sådan noget. Og hvad man måske får mulighed for, som jeg ikke har haft mulighed før, og måske ikke lige får det igen. Vinderen er film nummer 10, Anhold mig. Det var juryen, bestående af skuespiller Troels Malling, filminstruktør Ask Hasselbalch og kreativ chef i Oscar-film Christian Jørgensen, der bedømte de 10 film og altså fandt vinder. Udover Anhold mig, der altså løb med førsteprisen, vandt kortfilmen Dirt andenprisen, der udløser 10.000 kroner til en ny kortfilm. Og Den grønne hund løb med publikumsprisen. Min morfar var også død. Pludselig var jeg helt alene, og jeg havde ingen at snakke med, kun lægerne. Det gør mig ondt at høre. Det er forfærdeligt at miste sine forældre. Ja, min morfar var det bedste i verden. Jeg savner dem hver dag. Vi ses til Filmkraft 2014.